Nils nu vil vi jo kalde den her Italiens kamp den rigtige første store test for, for det her u 21 landshold Ja, og det er jeg ikke nødvendigvis enig i. Jeg kan godt forstå, at uh, der er nogen, der siger, at Italien er jo et uh, hold, der er meget stærkere end uh, nogle af dem, vi måske har mødt indtil nu. Og det vil jeg give dem ret i. Uh, det er et top 5-6 hold i Europa, uh, mål på 21 niveau Det er et uh, ungt Serie A-hold. Altså det er Serie A-spillere, vi skal møde. Godt nok unge selvfølgelig, men, uh, men, men det er et Serie A-hold. Omvendt så vil jeg så sige, at jeg synes jo, at en af gutterne har præsteret fantastisk indtil nu. Jeg synes, der har været store prøvelser i, i den kvalifikationsrunde, vi har været ude i, og det har de bestået samtlige af de prøvelser. Så, så det at kunne være stabile over en hel kvalifikation, synes jeg også er en kæmpe opgave, en kæmpe udfordring, og det lykkes vi med. Og hvad skal vi så forvente fra, fra, fra det her hold mod Italien? I har jo været notorisk kendt for at score rigtig mange mål. Vil det også ske mod Italien? Ja, næppe. Italienerne er kendt for at være dygtige til at forsvare sig, men det er jo præcis det, der er opgaven. Nu skal vi ud og møde nogle hold, som kan nogle lidt andre ting, end dem vi har mødt indtil nu. Og det er jo det, vi skal, der skal vi prøve at blive klogere på. Hvad vil det sige? Hvad betyder det for vores spillere? Så skal vi jo blive dygtigere til at kunne håndtere den type kampe også. Så vi skal, vi skal prøve at blive klogere, og vi skal prøve at blive dygtigere. Og den trup, der tager afsted, øh, nu kan man sige, øh, Piona med, Dolberg ikke med. Hvad, hvad er det for en trup, øh, som, som du øh, tager med til Italien? Ej, men en vanvittig stærk trup, synes jeg stadigvæk. Jeg må sige, at jeg synes, at konkurrencen er meget, meget hård. Der er mange, der har budt sig til. Der er rigtig mange, der gør det godt for deres klubhold, der er også spillere, som, som, ikke er med denne gang, som egentlig godt kunne have været med vurderet på deres kvalifikationer, kan man sige, og deres kompetencer. Men, men en rigtig stærk trup og stadigvæk et rigtig fint kollektiv krydder med nogle gode individualister. Og hvis vi lige øh, rundt i Italien kort, øh, hvad er det for en type modstand? Det er jo også et hold, der har kvalificeret sig direkte. Hvad er det for en type modstand, der vi skal ned og, og spille mod? Jamen det er et rigtig, rigtig godt fodboldhold. Altså de er fysisk stærke, uden at være kæmpe store. De er teknisk meget dygtige, uden at være utrolig finurlige. Men altså de mest basale ting i fodbolden, det er her med at, have nogle gode pasninger. Altså de misser aldrig en pasning. De misser sjældent første touch. De misser aldrig evnen til at beskytte bolden med ryggen mod mål. Så de er meget boldfaste og super, super stærke i deres duelspil. Så det er nogle spillere, som er, er rigtig dygtige på rigtig mange parametre, og det glæder vi os helt vildt til at blive matchet imod. Det her er jo sådan første test og første forberedelseskamp frem mod slutrunden til sommer. Der kommer også en lodtrækning om lidt. Er du sådan lige så stille og rolig ved at bevæge dig ind på det, der bliver en kommende em trup eller hvad? Nå, selve truppen er ikke der er otte måneder til, den skal udtages, så der er stadigvæk et stykke vej, men det er klart, at vi jo allerede nået et stykke vej med den kvalifikation, vi har, vi har spillet nu. Man kan sige, at vi sætter en streg sandet nu og siger, at nu er kvalifikationen vel overstået, og nu skal vi bruge de næste otte måneder på at kigge fremad mod den EM-slutrunde og prøve at forberede os til det. Og det gælder jo både på det taktiske plan, men det gælder selvfølgelig også i forhold til de spillere, der, der til sin tid skal udtages. Så, så det begynder vi at arbejde med nu.